Kanalen den er kendt for sine mange husbåde, for Vor Frelser Kirke ligger også tæt på, og så ligger Christiania også tæt på. Den her bydel blev grundlagt af Christian den 4. i 1617. Han var meget inspireret af Amsterdam, og det er derfor, har han de her kanaler, og man også kan se,